Hej med jer. Endnu en demo i dag. Her er det en af de runde stykker, som jeg lige viste for et sekund siden. Sådan en som dem her. Den her er lige kløvet ned igennem, for ligesom at vise, hvordan det her Fatwood det ser ud indeni. Man kan se, kernen den er... Ja, den ser ud til at være ved at være rødden, men træet her, det er nærmest sådan helt rav-agtigt. Og igen, som vi har været inde over før, duften af det altså helt ekstrem. Det er... Der er altså virkelig noget harpiks i. Som jeg tænker lige at prøve at se ad, vise en anden teknik. Sidst der viste jeg lige med at skære nogle spånder af ude i enden her. Det tænker jeg lige at prøve at vise i dag. Hvor jeg skraver med kniven og laver nogle sådan en lille bunke støv i stedet for. Og så prøver vi at se ad, om det kan lykkes. Og her er altså den her skarpe kant på kniven, jeg bruger. Jeg bruger ikke en til at skrabe med, for det vil bare gøre min kniv døv. Så brug ryggen af klingen. Således med en lille bunke. Og prøver lige at se ad med tændstål her, om det ikke kan lade sig gøre. I dag kan man tænke at tydeligt se den sorte røg, hvordan det ligesom bliver frigivet her. Og det er altså hvor brandbart det her det er med den her skarpe metode. Prøv det derhjemme. Bedre endnu, prøv det ude i skoven. Så bliver naboerne heller ikke sure, når tag og sager er brændt af. Men, jeg kan jo godt sige, at jeg har optimale forhold i dag. Solen skinner, og der er vind, men det er ikke det, der afgør det. Men man kan se her, hvor længe den her lille smule den brændte. Og er man lidt fiks på fingrene, jamen, så kan man have skåret lidt mere af det her. Brugt nogle andre spånder, eller hvad man måtte have liggende. Græsset her fænger også nemmere end nemt. Jeg har så ikke andet meter her til søen, så hvis der skulle gå noget, har jeg også styr på det. Men det er nærmest som krudt. Leg med det derhjemme, som sagt. Og ellers så god fornøjelse og happy hunting.